Fuck, det er en god video, det her. Hvad har vi lige spist, Jeppe? Det her er nemlig en god video. Hvad har vi egentlig spist? Hvad har vi egentlig spist? Hvad har vi spist? Eller hvem har vi egentlig spist? Hallo. Jeg så mit slag for første gang, da den første var tilbage. Han var tilbage. Han var tilbage, mand. Jeg kan sige det, minder om alt det, jeg kunne blive til, da jeg tog kridt ind af en dør. Tag to kridt. Knappe en op, og han er for fedt. Knappe en op, og han er for fedt. Ja, Jeppe, det var godt, det var. Det forstår jeg overhovedet ikke. Jeppe, jeg gør det, jeg forstår det ikke. Det var godt, det bare. Vejstrup og Center, ordfagene, det var meget voldsomt. Så vi altid tæt i skidt. Jamen den der hjælpeboks, hvorfor fjerner du ikke bare den? Jeg fik stoppet til at fjerne den. Jeg er for dårlig til at fjerne den, hvad skal jeg sige? Jeg ved ikke. Jeg gider ikke mere. Hvem stemmer for Gwendolyn? Hvem tror det er ægte land? Jeg tror det er ægte land. Nu Mumieland. Nu viser vi hvordan man svømmer ind i en anden mands forhud. Så er I klar? Ved ikke hvordan jeg skal sige det, minder om alt det jeg kan blive til. Du er til at optage behind the scenes. Åh ja, for en god til at optage. Du er faktisk nok bare bedst til at optage behind the scenes. Behind hvems bukser? Hallo, kan I egentlig ikke filme behind the scenes, at jeg filmer behind the scenes? Så filmer jeg behind the scenes, at Jeppe filmer behind the scenes. Er det jeg filmer behind the scenes? Er du filmer behind the scenes? Hallo? Ej, jeg kan ikke holde styr på to behind the scenes på en gang. Jamen, er der du engang behind the scenes? Altså, min behind the scenes er meget bedre end jeres behind the scenes. Hvem filmer du behind the scenes? Altså, jeg filmer også behind the scenes. Jeg filmer, fordi du filmer behind the scenes. Ej, shit, hvad er det for en filmer? Fuck, du skal filme dig der. Shit, men du bliver sindssygt meget filmer. Fuck, man, jeg bliver fucking bange. Og Jeppe, er vi på vej i spa? Fuck, er det kunst, det her? Ja, det er fucking kunst. Bare filmer, så er det bare kunst at gå i spa. Nyt setup. Ny location. Eller hvem er du overhovedet klar til at fucking filme? Jeg filmer allerede nu. For du er god til at filme. Prøv at gøre, hvem der tissede i sengen i går. Nej. Jeg er på YouTube, Jeppe. Nej. Så der var ikke meget plads, han. Nu er der pludselig meget plads. Quick check. Stor pik, stor taxa. Det er det. Altså, det er jo, alle ved det. Boom. Yes until er mænd. Wow. Så godt, de der fucking græsker. Yes until er mænd. Fuck, det er verdens største studie, vi har, gutter. Det er jo 8 kvadratmeter studie. Det behøver ikke engang være en fest, det kan bare svede. Sved bare lige så. Det er hver fest, Mads. Skal højere, Viggo? Endnu højere! Du skal råbe, Viggo! Jeg kan ikke snakke højere! Splicer, fuck mig i. Det var meget godt lydstudie. Det var en sygt god lydstudie! Var vi lydmæssigt? Vi kunne sige dårligt, men det var godt lydstudie. Fuck, hvor er jeg god egentlig? Hvor er jeg sygt god? Jeg er sygt god lydstudie. Hold kæft, gutter. Jeg skal ikke lade mig miste mit lydstudie.